Ja, men så tillykke med din nye lejlighed. Og så håber jeg, at du bliver rigtig glad for den. Og... Øv på den lejlighed, vi jeg har haft. Nu bliver den så lige for følehornene af mig. Ej, nu glider du dig hele dag. Hvad mener du? Ja, vi er på fjerde sal. Din kondi er elendig. Du lider af højdeskræk. Ej, jeg kom da herop. Ja, du er også bange for fugle. Jeg er da ikke bange for fugle. Drømmer du også om din egen lejlighed? Så kom ind til Nyboliger og hør, hvordan vi kan hjælpe dig.